sådan en sydøst og sydvest og lidt aftagende. God sigt. Fra en natregnet periode og moderat til god sigt. Signifikant bølgehøjde 2,5 meter. Dønning 2 meter. 5 døgns udsigt for farvandene. Østersøen, natten til søndag, med en sydøst og sydvest, 5-10 meter per sekund. Søndag, med en sydøst og sydvest, 5-10 meter per sekund. I nattens løb stedvis 13 meter per sekund. Mandag, omkring sydvest, 5-10 meter per sekund. I begyndelsen stedvis 13 meter per sekund. Drejende syd, 5-10 meter per sekund. Tirsdag, sydøst og syd, 5-10 meter per sekund. Til natten stedvis 13 meter per sekund. Onsdag, syd, 8-13 meter per sekund. Drejende sydvest, 5-10 meter per sekund. Indre danske farvande, natten til søndag, med sydøst og sydvest, 3-8 meter per sekund. I nordlige Kattegat øst, 8-13 meter per sekund. Søndag, mest med en sydøst og sydvest, 3-8 meter per sekund, stedvis 10 meter per sekund. I nordlige Kattegat med nordøst og sydøst, 8-13 meter per sekund. I nordlige Kattegat, 13 meter per sekund, ellers syd og sydvest, 5-10 meter per sekund. Tirsdag, sydøst og syd, 5-10 meter per sekund, tiltagende til mellem 8 og 13 meter per sekund. Onsdag, syd, 8-13 meter per sekund, drejende sydvest, 5-10 meter per sekund. Skagerrak, natten til søndag, nordøst, 8-13 meter per sekund. Søndag, nordøst og øst, 8-13 meter per sekund, stedvis cooling, 15 meter per sekund. Mandag, mellem nordøst og sydøst, 8-13 meter per sekund, en overgang vind fra forskellige retninger, op til ca. 10 meter per sekund. Senere mellem nord og øst, 5-10 meter per sekund, stedvis 13 meter per sekund, i nattens løb aftagende. Tirsdag, mest mellem nordøst og sydøst, 3-8 meter per sekund, stedvis 10 meter per sekund, senere sydøst og syd, 8-13 meter per sekund. Onsdag, sydøst og syd, drejende sydvest, 8-13 meter per sekund. Nordsøen, natten til søndag, syd og sydvest, 5-10 meter per sekund, i den nordlige del omkring øst, op til cooling, 10-15 meter per sekund. Søndag, mest syd og sydvest, 5-10 meter per sekund, stedvis 13 meter per sekund, i den nordligste del op til kuglen omkring øst, 10-15 meter per sekund. Mandag, syd og sydvest, 5-10 meter per sekund, stedvis 13 meter per sekund, senere 8-13 meter per sekund. Tirsdag, omkring syd, 8-13 meter per sekund, stedvis cooling, 15 meter per sekund. Onsdag, syd og sydvest, senere omkring sydvest, 8-13 meter per sekund, stedvis cooling, 15 meter per sekund, i nattens løb aftagende. Fredag 18. oktober 2013 kl. 17. Kl. 17 var middelvinden i 10 meters højdevind. Leba, nord 6 meter per sekund, Hammerøje, nord 6 meter per sekund, Arkona, nord 3 meter per sekund, Falsterbo, nord 5 meter per sekund, Køge, nord 3 meter per sekund, Vennebæk kyst, nord 3 meter per sekund, Gæsserød, nordvest 3 meter per sekund, Langø, nord 4 meter per sekund, Kilfyr, nordøst 2 meter per sekund, Kajnes, syd 1 meter per sekund, Omø, nordvest 4 meter per sekund, Asnæs, nord 1 meter per sekund, Sletterhage, nordvest 1 meter per sekund, Rysnes, nordøst 3 meter per sekund, Drukken, nord 6 meter per sekund, Hallands Vækkerø, nord 6 meter per sekund, Nakkehoved, nord 5 meter per sekund, Gniben, nord 3 meter per sekund, grader, let skyet, Karup, 10 grader, let skyet, Tirstrup, Mille Aalborg, 10 grader, skyfrit. Esbjerg, 10 der er kulningvarsel.
advarsel for fiskere og tyske bugt. Det var vejrmeldingen fra Danmarks Meteorologiske Institut. Tilbyde gratis trådløst internet til borgerne, men lige nu afventer den og flere andre kommuner en principiel afgørelse i statsforvaltningen om, hvorvidt de må konkurrere med private internetudbydere. Bredbånd, det er en rettighed, som vi synes alle borgere skal have, uanset om de bor i Aarhus C eller de... Farvandsefterretninger, fredag den 18. oktober 2013. Her er Søværns operativ kommando med dagens farvandsefterretninger. Østersøen, Gæser Hav. De bagbords sideopmærkninger på positionen 54 grader 32,9 minutter nord, 11 grader 56,1 minutter øst og 54 grader 31,8 minutter nord, 11 grader 56,4 minutter øst er slukket. Østersøen, Rødvig. Et fiskeskib er sunket på positionen 55 grader 15,9 minutter nord, 12 grader 25,6 minutter øst. Dele af skibet er synlige over havoverfladen. Vraget er ikke afmærket. Sund, Københavns Anduving. Et anker er rapporteret tabt på positionen 55 grader 45 minutter nord, 12 grader 39,6 minutter øst. Skibfarten tilrådes at holde godt klar. Sund, Københavns Havn. Fyret på positionen 55 grader 42,3 minutter nord, 12 grader 35,9 minutter øst er slukket. Smålandsfarvand, Masnes Sund. Fyret på positionen 54 grader 59,8 minutter nord, 11 grader 52,9 minutter øst er slukket. Smålandsfarvand, Guldborg Sund. Den bagbord sideopmærkning på positionen 54 grader 43,8 minutter nord, 11 grader 52 minutter øst er forsvundet. Storebælt, Hovsand. Der er observeret vanddybder ned til 3,2 meter på omtrent i positionen 55 grader 10,5 minutter nord, 10 grader 57,4 minutter øst. Kattegat, Horsens Fjord. Havbrugerne omkring Jernø på omtrent i positionen 55 grader 49 minutter nord, 10 grader 4 minutter øst, kan ikke forventes at være på plads og i orden. Skibfarten tilrådes at holde godt klar. Kattegat, Hov.
Den bagbord side opmærket på positionen 55 grader, 54 minutter nord, 10 grader, 16,2 minutter øst, er forsvundet. Kattegat, Møllekær grund. Der er observeret en undervandshindring på positionen 55 grader, 56,46 minutter nord, 10 grader, 26,76 minutter øst. Dybden over hindringen er rapporteret til 1,8 meter. Skibbanken tilrådes at holde godt klar. Kattegat, Ølsted, et rødt dagsmærke på positionen 55 grader, 54,2 minutter nord, 12 grader, 2 minutter øst, er forsvundet. Kattegat, Hals. Et fiskeskib er gået på grund på positionen 56 grader, 58,6 minutter nord, 10 grader, 19,5 minutter øst. Skibfarten tilrådes at holde godt klar. Kattegat, Hals.